Du er ikke altid efter. Nej, gør der. Jo, du gør. Nej. Jo, du gør. Nej. Hold så op. Hold nu op. Du er for altid efter. Nej, jeg gør ikke. Det er dig. Nej, det er dig, der starter. Nej, det er. Jo, det er. Nej. Stop. Nej, fordi jeg tager det på først. Men. Jo. Jo, jeg gør. Hvor var du det fra? Jo. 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 Nej. Jo. Nej. Jo, det er. Ej, de gør det bare altid. Man skal næsten tro, de var søskende. Ja. Jo, du er så hemmelighedsfuld. Hold mund. Er jeg det? Jo. Hold nu kæft. Hej, mor. Ved du hvad, mor? Nu skal du bare høre, ikke? Altså, Ej, helt ærligt, jeg troede, vi skulle være sammen i dag. Kenneth igen? Ej, helt ærligt, du er hele tiden sammen med ham, altså. Jamen, men også skal vi være sammen, men jeg er ikke din datter, altså. Jeg hader dig. Fuck dig, mand. Fuck dig, mand. Solvej. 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 Hallo. Solvej! Jeg kan godt smøre den. Ja. Jo, pengene. Efter ham! Altså, hvad er det, I laver? Jeg kan ikke stå her og blive beskidt, vel?
bliver han af? Hvor er han? Jeg tror, jeg løb ind i skoven. Vi fanger ham en anden dag. Solvej, hvad er der galt? Ikke noget. Jamen, hvorfor så du så herud? Bare min mor, hun er hele tiden sammen med sin kæreste Kenneth, og jeg kan bare slet ikke klare ham, altså. Nå, det er jo ikke godt. Vil du så ikke hjem til hende, eller hvad? Hun vil ikke hjem. Hvad laver du så herude? Jeg skyldte Rotten nogle penge, så blev han sur på mig. Så nu er jeg på flugt. Hvor skal du så sove i nat? Jeg ved ikke. Jeg er ude måske. Nej, der er jo alt for koldt. Og frost. Du kan da sove hjemme hos mig. Min far, han er alligevel ikke hjemme. Hvorfor ikke? Han er på druk. Jeg er skidefryser. Skal vi gå? Ja. Hvad siger du, mand, din kælling? Er du blevet dum eller hvad, mand? Du skal fandme ikke kalde mig kælling. Jeg kalder dig, hvad det passer mig, mand. Fuck dig, mand. Ja, ses. Hvad laver du, mand? Hvad? Og står du med altid? Vi skulle da ikke stå og spise banan nu. Ja, jeg ved godt, det ikke er dronningens soveværelse, men det går nok. Sover du virkelig her? Ja, kun når min far var ude at drikke. Ja, det er okay da. Jeg så dig stjæle i går. Ja, det er noget lort. Hvad er jeg træt? Jamen, så må vi jo hellere. Godmorgen. Godmorgen. Er du sulten? Jeg henter lige noget morgenmad.
Kom, hurtigt. Det er flere, kommer, skynd dig. Kom nu. Fart på. Kom nu. Ej, altså! Satans unger! Kom nu. Kom, der er fri bane. Og kunne det være fedt, hvis man bare... Ja, det kan man ikke. Jeg vil sgu ud af det her lort. Det kan blive ved sådan her, altså. Bare være på flugt. Jeg vil være en god dreng og få nogle rigtig gode karakterer. Min far rigtig kan blive stolt af mig. Jeg skulle aldrig stjæle mere, det ved jeg ikke. Jeg må altså også ud af det med min mor. Hun har aldrig været i Vingsted. Min mor bare ringede. Er du ikke til at ringe til Dina? Det er Dina. Dina, det er Solvej. Hej, Solvej. Solvej. Hvor er du henne? Jamen, jeg er her i hallen. Over i hallen? Hvad laver du der? Hvem er du sammen med? Hey, kunne vi lige få slukket den mobiltelefon? Det ved I godt, I ikke må have i skolen. Jamen, det er Solvej. Hun er stået af hjemmefra. Hvad siger du? Ja, vi ved ikke. Hallo. Så må I da se at få fat i hendes mor. Vi ses. Ej, hun er lagt på. Ej. Hvad? Det skulle da rotten af Mini. De sælger narkotika. Ej, jeg ringer til dem. Så er det lokalpoliti. Det er så lokalpoliti. Hej, det er Solvej fra hallen. Vi har nogen her, der sælger narko. Ja, hvad? En narkotika-sag i hallen? Vi kommer med det samme. Hvad så? Hej, Arne. Selvfølgelig. Er det godt nok? Hvad laver du, mand? Hvad laver du, mand? Fucking pingeser, mand. Hvad laver du, mand? Jeg skal slå dig, mand. Mand. Så stopper I. Nu. Så stille for fanden. Stopper du fanden? Gør det med ro. Kommer jeg i fængsel? Velkommen. Mand, hvad laver du? Ja, du er vist heldig, hva'? Ja, for fanden. Mor! Solvej! Hvor har jeg savnet dig? Hvordan kunne du stikke af på den måde? Og jeg har hørt om banden og alt muligt.
Det er Kenneth, altså. Jeg er så træt af ham. Han er klam, og jeg ved ikke hvad, altså. Ej, Kenneth, altså, han er for kedelig. Kom, lad os gå hjem. Så kan vi drikke nogle cola her og spise noget pizza, og så leger vi en video, ikke? Ja, lad os gøre det. Okay.